også for afstanden justeret lidt mere, når det er ude i luften. Så vi kører rundt. Vi prøver at stå nogenlunde det samme sted, så Carsten kan nogenlunde stå det samme sted. For det, der justerer afstand, det er mit første skridt, hvor tæt det kommer på. Hvor tæt den her fod er på først. Derfor. Nu har jeg fået den arm, så skal jeg lidt tættere på væsker. Samme knæ. Ja. Løb over og tag en gode kapak.